Madkulturen er en del af en nations identitet. Hvis dette udsagn er rigtigt, har Danmark identitet foran os sig de sidste år. Fordi vores madvaner har ændret sig kolossalt. Produkter fra udlandet, herunder fra den europæiske union, er strømmet til vores land. Danmarks landbrug og fødevareindustri har også udviklet sig. Herhjemme har man gjort meget for at træne familierne i at lave mad på nye måde, med brug af nye råvarer. Karolines køkkens har længe været en fælles referencer og en inspiration til mange.